tirsdag den 9. juli, og vi er nået til semifinalen ved EM i Tyskland. Velkommen til EM-ambassaden. Vi vil snakke om de 2 semifinalkampe i dagens udsendelse. Til at gøre os alle sammen klogere har vi Daniel Høgh med. Daniel, der er 4 hold tilbage i turneringen. Vi kan lige ridse dem op. Der er Spanien, der er Frankrig, der er England, og så er der Holland. Mangler vi nogle hold, eller er det de rigtige 4 hold, der står tilbage, synes du? Jamen, ud fra turneringstræets 2 halvdele, så synes jeg egentlig, at det er 4 spændende hold, der er tilbage. De rigtige, det er jo sådan lidt, altså, hvad er alternativerne? Og der er måske nogle romantiske fortællinger i Tyrkiet, som kunne være sjov, men ude på kvalitet og ude på hvilke spillere der render rundt på holden og sådan noget, så synes jeg det er 4 gode hold, 4 spændende hold. Så på den måde okay, men altså man kan sige sådan, den ene halvdel af træet var jo noget stærkere, så ja, Tyskland, det er da lidt ærgerligt at have dem ude, men jeg synes det er fair nok. Ja. Nogle af dem der også er ude, det er jo Portugal, og højst sandsynligt, vi har ikke hørt det endnu, men højst sandsynligt så betyder det også et farvel til Ronaldo og Pepe. Du er jo selv 33. Kunne du forestille dig at gøre ligesom Pepe og fortsætte til du er langt op i 40'erne? Altså, så har jeg gjort det mere end godt, vil jeg sige. Men jeg synes det godt, man kan hente som... Nu siger jeg ældre spiller, nu siger jeg ikke gammel. Nej. Som ældre spiller, så synes jeg godt, man kan hente noget inspiration i de 2. Også hvad man nu hører, nu kender jeg dem ikke personligt, men at det er jo det er 2 top professionelle spillere, som lever fodbold, det er 24/7. Og at det på den måde belønner sig i, at man så kan spille til man er omkring 40. Det synes jeg godt, man kan hente noget inspiration i, hvis det er det, der er drømmen. Så, er det drømmen for dig? Ja, det er drømmen at spille så længe, at kroppen og hovedet og det hele, det altså fungerer. Og lige nu, der har jeg det godt. Altså som 41, der ved jeg ikke, hvor godt jeg har det. Men jeg synes, at man henter noget inspiration, og jeg synes, det er fedt at se, også når jeg ser Pepe rende rundt derinde. Og han ligner jo ikke en mand på 41. Altså, han ser jo mobil ud, han ser hurtig ud, han ser stærk ud. Det synes jeg er fedt, det synes jeg er inspirerende. Ja, for kan du ikke lige prøve at sætte, altså den her kamp, Portugal spiller mod Frankrig, han spiller jo en kanonkamp. Ja, men det er jo sådan lidt, altså... Og dømme sådan nogle spillere derude der, ikke? Han spiller en knap så god 8-delsfinale. Og så brænder han banen af der. Har, jeg ved ikke, hvor mange blokeringer. Og det er jo bare fedt at se. Det er bare... det er en stor spiller, som selvfølgelig er i sin karrieres efterår. Måske mere end da. Og han leverer på det niveau. Det synes jeg bare, det er kæmpe respekt, ja. Og vi skal tale om de 2 semifinaler i dagens udsendelse. Velkommen til EM-ambassaden. EM-ambassaden bliver præsenteret i samarbejde med Bet25. Din danske bookmaker på EM i Tyskland. Find alle odds på bet25.dk. Klokken 21 fløjtes tirsdagens semifinale op, når Spanien og Frankrig tørner sammen i München. Hvis vi lige starter med at snakke om Spanien, Daniel. De vinder jo over Tyskland. Hvor fortjent var den her spanske sejr? Det var en lige kamp. Altså det havde heller ikke været ufortjent, hvis det havde været Tyskland. Jeg synes Spanien er gode. Jeg synes, de spiller godt. De er også presset i momenter, fordi de møder et godt hold. Så det var en lige kamp, og jeg synes ikke, man kan pille ved den spanske sejr i sidste ende. Jeg tror, at begge hold har indstillet sig lidt på, at den skulle i straffespark. Men der kom en indskifter ind, som ville lidt anderledes. Ja, det gjorde der, og der var også en anden indskifter i starten af kampen med Dani Olmo, som kom på banen, som jo var... Der var lidt tvivl om, han skulle starte inden eller ikke starte inden. Han kommer så ind og leverer sig både en assist og en scoring. Hvad er det, han kan så godt, Dani Olmo? Ja, først og fremmest så vil jeg sige, at det blev Spaniens hold, der i hvert fald ikke svækket af. Topklasse spiller, må man bare sige. Han er god til det usynlige også, synes jeg. Jeg synes, han virker klog. Han virker god i sin beslutningstagen. Jeg synes, han virker som en, der er god til at se sine medspillere, men også drive den selv. Kan både score og assistere. En ret overbevisende præstation fra hans side. Ja. Og nu mangler de jo så flere spillere. Der var jo masser af gule kort at hente i den her kamp her mod Tyskland, så de mangler jo 3 spillere lige nu, og muligvis også Pedri med knæskade. Det er jo ikke, det er måske lidt svæver lidt i luften, men hvor stor en bed er det for Spanien at skulle undvære de her 3 spillere, som de så ikke har med?
Jo, det er selvfølgelig stor, altså en forholdsvis stor bet. Man kan sige sådan, de spiller jo den sidste gruppekamp, hvor de jo har alle reserverne inde, som jo egentlig også leverede. Min største bekymring kan måske ligge lidt i det her, sådan, nu snakker vi om gamle spillere før, skal vi have Christos Navas ind og spille over for Mbappé? Han var en hurtig spiller i sin yngre dage, men jeg ved ikke, hvor hurtigt han er mere. Der kan jeg måske godt være lidt nervøs på Spaniens vegne. Nacho i stedet for Lenormand, det ser jeg ikke som nogen svækkelse. Men den der højre bak, der synes jeg måske, hvis jeg var Spanier, ville jeg måske være lidt bange for den. Ja, altså Carvajal her, som er ude. Ja. Men de møder jo så franskmændene, og vi kan jo sige, at Frankrig, de vinder over Portugal. Synes du, det var fortjent, at det var franskmændene, der tog det længste strå, selvom at de jo på ingen måde spillede, i hvert fald ikke sådan selve scoringstavlemæssigt eller spillede en stor kamp i Frankrig? Jamen, det synes jeg egentlig. Altså, Frankrig er jo det hold, som vi også har snakket om i tidligere udsendelser, at de er gode til det her. Altså, de har prøvet det før, og når det gælder, så har man en fornemmelse af, at så er det dem, der trækker sig sejrigt ud af det. Sådan lidt, som man snakker om tyskerne tidligere, at de er altid vendt til sidst. Det er nok kvaliteten i sidste ende, som de har, og som vinder det for dem. Det bliver jo lidt en sjov og lidt låst kamp, forsvarskamp, hvor vi ser rigtig mange gode forsvarsaktioner. Det er jo lækkert at se for sådan en som mig, at der er så mange blokeringer og jubelscener efter man har gjort det. Det lå godt til franskmændene, men jeg vil sige sådan, at Portugal har også deres muligheder og kan også godt vinde den her kamp. Det er bare som om, når det hele skal afgøres, så det kan ikke være tilfældigt, at det bliver med at falde ud til franskmændenes fordel. Fordi altså, vi snakker jo hele tiden om de her offensiver her, både Portugal og Frankrig, det er jo store navne, der er i offensiven. Alligevel så bliver det jo defensiven, der på en eller anden måde så bliver sådan fortællingen i den kamp her. Men altså, hvad er der galt med den franske offensiv, for eksempel, som du ser den lige nu? Jamen, det er svært. Det er måske lidt mere kompleks end som så, men sådan som jeg betragter dem, så synes jeg, at det virker som om, de spiller lidt med håndbremsen trukket, og at de godt ved, at de har kontrollen, så længe de bevarer organisationen intakt. Baksene, altså Jules Koundé er jo meget bekendt lidt mere midtstopper, end han er højre bak. Spiller man ham ud, så får man også lidt mere kontrol, måske knap så mange løb frem banen. Han kommer frem og slår nogle indlæg, og sådan, men du får ikke den der sprudlende bak, som bare kommer susende og indvendigt og udvendigt. I den anden side, Theo Hernandez er også sådan, han kan det måske godt, men det er som om, at de har fået en opgave på det franske landshold, der hedder forsvar først og fremmest, og så må vi tage det andet bagefter. Men savner du lidt mere vildskab på en eller anden måde, eller lidt mere spraglighed af de her franske stjerner? Jamen, vi snakkede også om det tidligere. Altså, så længe at defensiven står så godt, som den gør, så synes jeg jo ikke, at det er noget stort problem, men jeg forstår også godt, jeg køber også præmissen om, at når du har de spillere, du har på det franske landshold, så forventer man nok også lidt mere fra dem. Så det forstår jeg selvfølgelig godt, at kritikken falder på. Jeg må også bare sige sådan, når de bliver ved med at spille til 0, og når de kan klare den vej, så skal der bare en halv chance igennem. Og når man har Mbappé rendende det op, når du har Dembélé, hvad de ellers hedder, jamen altså, så synes jeg måske, at så vil jeg være tryg nok som franskmand. Men jeg køber også præmissen om, at man godt kan forvente noget mere fra så stjernespækket hold. Og man kan jo sige, det er jo ikke fordi, at altså, de rammer stolpen, og de kommer også tæt på, kommer også frem til chancerne, så det er jo ikke, altså, det er ikke fordi, de ikke kommer op på den anden side. De spiller kontrolleret offensiv, lad os sige det sådan. Men en gang imellem, der kunne man godt håbe, at de trådte lidt på gaspedalen. Men nu er det så Spanien, de møder, og tror du, det bliver nu, at vi ser franskmændene få hul på den her sådan, målbyld, eller hvad bliver det for en kamp mod Spanien? Ja, nu kommer vi jo tættere og tættere på den helt store fidusbamse, så det tror jeg ikke, hvis jeg skal være helt ærlig. Nu er der lige pludselig, nu kan de lukke pokalen. Ja. Så jeg tror, det bliver på samme måde, samme gameplan, lidt kontrolleret tilbagetrukken. Og så, som du siger, sådan, de kommer også til deres muligheder. De kan også godt spille frem af banen, men det er bare ikke først på set, virker det til. Så jeg tror, det bliver lidt det samme. Jeg tror, vi kommer til at se Spanien med mest initiativ. Og så Frankrig i deres sådan kontrollerede defensiv, lukrere lidt på nogle omstillinger, og egentlig have det fint med det. Men jeg er spændt på at se. Nu er det en af de bedste offensiver, vi har set i turneringen. Ja, altså Spanien. Ja, stå over for en af de bedste defensive, hvis ikke den bedste defensiv. Så det bliver spændende at se, om det på en eller anden måde kommer til at neutralisere hinanden, eller om der er en af de to, der kommer til at få overhånden. Hvem synes du, det ligger til lige nu, når du sådan bare lige kigger på hverdagsformen hos dem?
Jamen, jeg har sådan to sider af den. Jeg har et fodboldhjerte, som synes, det ville være fantastisk, hvis Spanien ud fra deres spil kunne vinde det her. Og altså den begejstring, de har bragt ind i turneringen, og så ligesom løbe med det og stå i en finale. Men så har jeg også hjernen, der fortæller mig det her med Frankrig og deres snilde, når det kommer til at kvalificere sig og gå videre. Jeg tror, at den er utrolig tæt, men jeg har stadigvæk et eller andet med Frankrig i sidste ende, at så løber de med den. Det kan godt være, at vi skal ud 120 minutter igen, og måske også en straffesparkskonkurrence, men jeg tror, at i sidste ende Frankrig vinder. Jeg er nødt til lige at spørge dig også, fordi der er jo virkelig mange spændende navne i den her kamp her, og det er jo simpelthen en stjerneparade. Er der nogen af spillerne, du særlig glæder dig til at holde øje med i den her kamp? Jamen, altså, jeg kan ikke lade være med at blive lidt i fagforeningen, og så gå med sådan som Saliba. Altså, ja. Han er, for mig at se, jeg har set ham en del i Premier League, og har selvfølgelig noteret mig, at det er en god spiller. Og undrer mig over, hvorfor han ikke har spillet flere franske landskampe, og det synes jeg bare, han har bekræftet nu her. Der har åbenbart været lidt med Deschamps, og han ikke har været helt vild med hans måde at spille på, men wow, en spiller. Altså, ja. Han er komplet, han er et monster. Han er god i duellerne, han er lynhurtig, og så er han egentlig rimelig afklaret på bolden, kender sin rolle der, har så mange gode medspillere omkring sig, så han gør det heller ikke sværere, end det er. Jeg synes, han er rigtig, rigtig god, og indtil videre turneringsforsvarsspiller i mine øjne. Tror du også, ligesom Daniel, at Frankrig de ender med at løbe med avancementet, så kan du lige nu hoppe ind på Bet25 og spille på kampen. Derinde, der kan du lige nu få odds 2,65, hvis du tror, at Spanien de vinder. Tror du på en uafgjort, så hedder den odds 2,85. Tror du, at franskmændene vinder, og det er altså i ordinær spilletid, så er der odds 3,5 at hente. Og det er altså klokken 21 i München, at den kamp fløjtes op. Klokken 21 onsdag aften, der fløjtes den anden semifinale op i Dortmund, når Holland og England de tørner sammen. Holland de kommer jo fra en sejr over Tyrkiet. Daniel, hvorfor blev det hollænderne, der tog det længste strå i den? Fordi de måske lige har lidt flere strenge at spille på, når det kommer til stykket. Ja. De formår i hvert fald den her kamp at ændre kampbilledet ved at skifte lidt ind og få nogle andre typer ind, og måske også ændre spillet lidt. Og det tror jeg er det, der gør sig udslagende i den her kamp. Og de er jo bagud og får vendt kampen alligevel. Det giver selvfølgelig altid en eller anden form for et boost. Men synes du, at Holland er de oppe på 100 nu? Er de der, hvor de skal være? Nej, altså det er absolut ikke opfattelsen. Jeg snakker også lidt med min hollandske marker i Randers nu her, for lige at høre sådan, hvordan ser befolkningen og medierne, og hvor han siger, det er lidt delt i to. Altså, der er stadigvæk den her Johan Cruyff-del, som synes, de spiller for dårligt, og skal gøre det bedre. Og så er der så også en anden del nu, som er sådan lidt, jamen, vi står i en semifinal, og altså, hallo, kan spille os i en finale. Det vil være ret stort. Så altså, jeg fornemmer også lidt, at der er sådan to opfattelser af deres indsats indtil videre. Men jeg tror, fælles for dem alle sammen, så det er, at de ved godt, at der er lidt mere i tanken, og der er noget potentiale, som vi ikke har set endnu. Spørgsmålet om vi kommer til at se det, men der er i hvert fald lidt mere at give, at det bør der være. Er det offensivt, du synes, at der er plads til forbedring, eller hvor er det, du synes? Ja, det er det primært, men jeg synes også, at man kan se nogle af de spillere, som deres defensiv står og falder lidt med, at de har måske ikke helt ramt, altså Van Dijk har måske ikke helt ramt turneringen. Det Frey synes jeg også i momenter har set lidt langsomt og lidt tung ud. Nu gør han det så godt her og scorer et mål. Men jeg synes, de har måske set sådan lidt trætte ud måske. Men primært er det offensivt, og tænker på, at der bør være lidt med i dem. Og Holland møder jo så England i den her semifinale. England, som kommer fra et straffesparksdrama, må man sige. Din gamle holdkammerat Akanji brænder lige først. Altså, skal midterforsvaret sparke straffespark, som du ser det? Ja, det skal de da. Men det skal de jo ikke bare fordi de er midterforsvar, eller fordi de spiller i Manchester City. Det skal de, fordi de kan håndtere presset, og fordi de har evnerne. Og det synes jeg Akanji, han har. Han brænder så, og kommer til at blive den store skurk. Jeg synes, i den straffesparkskonkurrence, der hæfter mig ved de engelske skytter, som virkelig, virkelig eksekverer meget, meget overbevisende. Og ofte snakker man lidt om, at de her straffesparkskonkurrencer, de er lotteri. Ja. Det synes jeg, de understreger, det er det ikke. Du kan sagtens
med kvalitet og kølighed, så kan du sagtens omsætte sådan en straffespark. Det er ikke bare lotteri. De var utrolig overbevisende. Så må ikke, at de har vundet også, selvom Akanji havde scoret. Det tror jeg næsten. Vi er nødt til lige at snakke om det der Ivan Toney-straffe, som jeg har aldrig set det før, hvor man ikke kigger ned på bolden. Han tager 3 skridt tilbage, og så løber han frem mod bolden, og så uden at kigge ned på bolden, sparker han. Altså, hvad tænkte du, da du så det? Jamen, jeg tænkte, det var vildt imponerende. Og, altså, han rammer bolden, som han vil, jo, tænker jeg, og får den derhen, hvor han vil, uden at kigge på bolden. Jeg har hørt Thomas Frank kommentere på hans evner fra pletten, og siger jo, at han er den bedste i verden til den disciplin. Det må man sige, at det fik han også vist på sin helt egen måde. Det var utrolig sikkert eksekveret. Det virkede til, at han havde styr på, hvad han lavede. Hvad tror du, Bertelsen i Randers vil sige til, hvis du kom en dag og sagde, at du har øvet dig på straffespark, og du ikke kigger ned på bolden? Jeg tror, han vil sende mig tilbage i forsvaret igen. Skulle jeg passe mit arbejde dernede. Men altså, England, de er jo så utrolig nok kommet i den her semifinal her. Synes du, pilen peger den rigtige vej? En ting er jo selvfølgelig, at resultaterne er der, men også spillet på banen går det den rigtige vej for England? Ja, nu siger Southgate jo, at han mener, det var deres bedste indsats under slutrunden. Er du enig i den? Det synes jeg måske er lidt. Det er måske også relativt, ikke? Altså, fordi hvor godt har de egentlig præsteret førhen, så der var måske ikke så langt op til den pris. Jeg synes, der sker noget, når Cole Palmer kommer ind. Så synes jeg, de bliver mere livlige i deres udtryk. Jeg synes, de bliver lidt mere flydende på en eller anden måde, hvor det ser meget låst ud før den indskiftning. Og jeg synes også, hatten af for, at han... Jeg har tidligere kaldt ham altså sådan måske lidt handlingslammet, og sådan lidt til de der 1-til-1 udskiftninger. Og sådan, der synes jeg alligevel, han gør noget, og da de så kommer bagud, der har de så heller ikke noget at tabe selvfølgelig. Der laver han nogle indskiftninger, som jeg synes rykker noget, men jeg synes især det er Palmer, der ændrer deres udtryk. Jeg synes, de ser noget mere livlige og noget mere spændende ud med ham på banen. Og det var også en spiller, du snakkede om i vores optagsudsendelse til den kamp, at du gerne vil have, at han skulle på banen. Synes du, at bør han starte inde nu i semifinalen? Jamen, det er jo så svært altså på bekostning af hvem. Ja. Man kan sige sådan, at kan han komme ind og ændre et kampbillede, så er det jo også en fin joker at have. Ja, for det er vel også en overvejelse, at det er jo ikke nødvendigvis dem, der starter, det er lige så meget dem, der slutter. Det er det jo, og på Hollands side, der har vi lidt samme problematik i ham her, Wout Weghorst, som jo kommer ind og også ændrer kampbilledet for Holland. Men det er også en super sub. Og starter du med ham på banen, så har du måske ikke så mange træk fra bænken senere hen. Det, som jeg synes var tankevækkende og i øjenfaldende, da han kommer ind, det er, at han gør Depay bedre. Det er som om det frigør ham lidt fra nogle låste roller, så kan han flakke lidt mere rundt mellem linjerne og finde nogle gode positioner. Plus at Gakpo og altså kanterne ser lidt mere. Simons ser også lidt bedre ud, da han kommer ind. Det er som om de bliver lidt mere klar over, hvad der skal ske. Ja. Og de hele tiden har planen om at kunne sende den til ham. Så, og det var lidt det samme, man så i Tyskland også, var det ikke det, undskyld afbryder? Ja. Altså, når Füllkrug kan komme ind, så gav det også noget klarhed for den tyske offensiv. Altså, sådan, er det, man måske på en eller anden måde, hvis man er hollandsk landstræner, skal man for at kunne få de andre gode, er det så lige så vigtigt, altså er det vigtigere, at Wout Weghorst starter herinde, for at kunne gøre de andre gode, eller skal det være et manøvretræk? Og det er jo det, der er det gode spørgsmål. Ja. For jeg kunne godt være tilbøjelig til at sige... Du ser, at det fungerer. Det er åbenlyst, at det fungerer med ham inden. Så bring der ham. Men som du siger før, det er jo også lige så vigtigt, hvordan man slutter. Måske endda endnu mere vigtigt, end hvordan man starter. Så jeg tvivler meget på, at han starter inden. Jeg kunne godt tænke mig at se det omvendt. Han skal nok komme ind, fordi jeg tror, det bliver en låst kamp. Jeg tror, det bliver en kamp, hvor de taktisk kommer til at stå afvendt hinanden lidt, og altså kommer til at flytte bolden lidt rundt, men uden rigtig at blive farlige. Så jeg er ret sikker på, at vi får ham at se, men om det er fra start, det tvivler jeg på. Jeg tror, det bliver som en joker. Ja, fordi hvem synes du, at Holland, England, når man sender på papiret, altså hvem ligger den til den kamp her? Hvem er det, der på en eller anden måde skal være den angribende part her? Det er en meget, meget svær kamp at forudse, synes jeg. Hvis den anden var svær, så er den her absolut også svær. Det er jo sådan lidt, igen, to lidt uforløste mandskaber.
hvor vi jo forventer os mere. Vi ved, at de har noget mere. Men så står de stadigvæk i en semifinale, og der er potentielt set en finaleplads i sigte. Det er jo også to landshold, som hungrer lidt efter et trofæ. Altså, nu har vi snakket meget om England. Holland har også været lige ved næsten i mange slutrunder, men uden rigtig at få det forløst. Så det er jo to nationer, som virkelig gerne vil have noget med hjem til resten af befolkningen. Så jeg tror, det bliver rigtig intens. Jeg tror, det bliver rigtig forsigtigt, nervøst, anspændt. Men jeg tror måske, det bliver et kampbillede, hvor det bliver tæt på 50-50 boldbesiddelse, og så er det bare et spørgsmål om, hvem der tør åbne sig mest. Der tror jeg måske, hollænderne er lidt mere offensiv i deres mindset, end England er. Men ikke nødvendigvis dem, der vinder kampen. Jeg synes, den er tæt, men måske lille procent mere på England. På England. Tror du ligesom Daniel, at det er England, der trækker det længste strå, så kan du gå ind på Bet25 og spille på kampen. Derinde der får du lige nu odds 2,0, hvis du tror, at Holland spiller sig i finalen. Tror du, at englænderne de trækker det længste strå, så er der odds 1,73 at hente. Det var alt for denne udgave af EM-ambassaden. Det var alt for semifinale optagtsprogrammerne. Vi er klar igen, når det bliver finaletid. Rigtig god kamp.